På et tidspunkt fik vi også knallerter, og der var jeg kun 14 år. Og det måtte vi jo ikke, men vi gjorde det jo alligevel. Købte knallerter og kørte rundt på den. Der var en politibetjent på Samsø, og han var, jeg ved ikke, om han var ligeglad, men lidt ligeglad var han vel. Politimanden er ligeglad, står bare der og ser så glad. Knaller den hyler, røgen stor. Han løfter armene og går. Det må I selv finde ud af. Politimanden er ligeglad. Motoren skriger, manden ler. Betjenten gider ikke mere. Kaos på vejen, fuld fart frem. Politimanden vil bare hjem. Jeg havde jo mange gode kammerater. Vi var jo ret meget sammen som kammerater, også da vi kørte på knallert. Og en overgang, så skulle vi så være de vilde engle. Og Tranebjerg, der jo var sådan en nærmest lille købstad, selvom den ikke var ret stor, var der jo rigtig mange butikker, og der var rigtig mange fredag aften for eksempel fra hele øen, der kom og skulle handle. Og der var vi så lidt berygtede der for at være de vilde engle, som lavede noget larm og ballade og kørte race i byen.